Mindelunden er en mindekirkegård for de danskere, som omkom i modstandskampen under besættelsen. 137 modstandsfolk er efter befrielsen blevet genbegravet. 105 af dem har et gravsted på det store gravfelt, og 32 er genbegravet i KZ-gravlunden. Af de modstandsfolk, der tog aktiv del i flugten i oktober 1943, har vi Jørgen Starfelt, som ligger begravet netop her. Anna, du har mødt en, som netop Jørgen Starfelt han hjalp en gang. Ja, det er rigtigt. Og det er faktisk den historie, vi har refereret til lidt tidligere på turen. Det er Hans Walter Rothenborgs historie om hans families flugt i 43. Men jeg tænker egentlig, inden vi kommer ind og også skal møde Hans, så synes jeg, vi skulle bare lige sætte os lidt mere ind i, hvem var Jørgen Starfelt. I 1940 meldte Jørgen Starfelt sig ind i partiet Dansk Samling. Og fra 1942 blev Jørgen direktør for Dansk Samlingsforlag. Dansk Samlings mål var at skabe en national og demokratisk bevægelse i landet, som under besættelsen fik en større tilslutning end i tiden før. Jørgen Starfelts bror, Mogens Starfelt, drev Nordisk Boghandel på Kongens Nytorv i København. Boghandlen var Dansk Samlings og blev grundlagt i 1942, hvor boghandlens første adresse var i Dagmarhus. Da Gestapo overtog Dagmarhus i 1943, måtte boghandlen flytte, og A.P. Møller trådte til og tilbød lokaler i Rederiets hovedsæde på Kongens Nytorv i nummer 8. Dansk Samlingsforlag koncentrerede sig fra 1943 primært om illegale udgivelser. Jørgen og hans bror Mogens engagerede sig målrettet i modstandsarbejdet, og boghandlen kom til at fungere som illegalt kontaktsted for modstandskampen. En af de skæbner, som Jørgen Starfelt var med til at hjælpe over sundet, er Hans Walter Rothenborg og hans familie. Ja, jeg hedder Hans Walter, W-A-L-T-E-R, Walter Rothenborg. Sådan som jeg formoder det, og som jeg mener har hørt det senere, så fik man altså en opregning fra Max Rothenborg om, at nu skulle man se at komme ud af huset. Og så blev der ret hurtigt organiseret en exodus her fra huset, hvor vi boede også dengang. Mine forældre kom ind og bo hos Johannes Brøndsted i Sølvgade nummer 25. Jeg blev placeret hos familien Nørby i Nyhavn nummer 10. Åse, min søster, hun var så vidt jeg ved hos Hjalmar Halme Helvig på Rigshospitalet den første uge af oktober måned. Fra den 1. til den 8. oktober, der mødtes vi hver eftermiddag kl. 16 nede i Nyhavn 10. Min søster, mine forældre og undertegnede. Og så kom der en eller anden og fortalte om, hvordan situationen tegnede sig, og hvordan mulighederne var for at komme afsted. Og hvem der fik kontakt med Jørgen Starfelt og hans gruppe, det anede jeg ikke. Nå, men altså, der blev etableret et samarbejde for at skaffe os af vejen, og på en eller anden måde, så fik vi så besked på, den 8. oktober om aftenen, der skulle, jeg tror, vi samledes et eller andet sted inde på Østerbro. Så der om aftenen, tidligere om aftenen, den 8. oktober, ved tusmørkets frembrud, der marcherede vi så i samlet flok, mine forældre og undertegnede. Og der gik vi så ned ad Østbændgade, og da vi kom ned i bunden af Østbændgade, der var det blevet mørkt, og der var jo mørkelægning, og der var, så vidt jeg ved, også udgangsforbud om aftenen. Men opdukkede en herre, som jeg i hvert fald ikke kendte, og det var så Jørgen Starfelt. Og jeg har erindring om, at han og min far udvekslede skriftlige skrivelser, således en stor konvolut, formodentlig indeholdende kontanter. Så fik han, som han skulle jo betale for den der herre, der skulle transporteres over. Nede i Skudehavnen, der blev vi så dirigeret videre af nogle mørkklædte herrer, som jeg ikke aner, hvem var, men den ene af dem var hjælp for politimand, det er helt sikkert. Og de dirigerede os ombord i en lille, jeg kan nærmest kalde det en motorjolle, hvor der var, som fordelen af motorjolle var overdækket, som det ofte er almindeligt i sådan noget. Det var en lille fiskerjolle, og der var en lille motor i, og så var der en herre, der sad bagved og styrede den med en rorpind, går jeg ud fra. Turen
fra bådehavnen og afsted. Den foregår sådan, at vi går ombord i den her båd, og så tøffer vi ud fra kajen. Og nej, det gør vi egentlig ikke. Vi bliver skubbet ud af en stor herterbred politibetjent, som siger, se så at komme afsted for helvede, for tyskerne de er her. Og så sparker han til båden, så drøger jeg ud midt i pavnebassinet. Og denne her herre, der sidder bag båden, han blev formodet at få motoren i gang, men det lykkedes ham altså ikke, fordi han sagde, jeg husker bemærkningen med min far, sagde han simpelthen, har du nogensinde siddet i en båd før? Nej, altså, det har jeg ikke. Nej, jeg er arbejdsløs bager, så han havde fået den her chance til det. Men min far, som jeg siger, for først var han ingeniør, for den var han udmærket praktiske gris, og hvad han manglede på nogle områder, det havde han til gengæld på andre. Så han, trods at han aldrig havde sat sine ben i sådan en motorbåd, så begynder han at fumle med det. Og så fandt han, som god tekniker han var, fandt han ud af, at det, der manglede, det var en god forbindelse fra tændrøret og til den ledning, der gik fra tændsatsen, hvad hedder det der, hvor tænding, den elektriske impuls kommer. Så ved hjælp af en sikkerhedsnål, som min mor havde i sin brystholder, så fik han genetableret forbindelsen mellem ledningen fra til tændrøret, og så fik vi båden i gang og tøffede ud af havnen. Og kom så langsomt til Saltholm, hvor den her herre, som sad ved rorpinden og styrede, han styrede direkte efter Malmø og lysene derovre og gik på grund på Saltholm. Og det var lidt ubekvemt, fordi så kom vi jo ikke så meget længere. Så blev jeg beordret i vandet for at skubbe båden af grunden, og det kunne jeg selvfølgelig ikke. Dels fordi vandet var koldt, og jeg var ikke stærk, jeg var ikke kraftig nok. Så den arbejdsløse bager, han blev også kommanderet i vandet af den selvetablerede kaptajn på båden, nemlig min far. Så vi to blev kommanderet i vandet og fik skubbet båden løs, og så hoppede vi ombord og tøffede afsted og kom så afsted mod Malmø. Og da vi kommer et eller andet sted ude i, jeg vil skyde på, omtrent midt i Øresund, så bliver vi standset af en stor patruljebåd, sådan en rigtig gammel skåndert. Og så tænkte vi, så kom vi så langt og ikke længere. Og så hører vi det her, god aften, kom, så skulle vi komme ombord. Det var sådan en svensk patruljebåd, og ikke en tysk, heldigvis. Hans og hans familie kommer i land i Malmø. Og i slutningen af januar 1945 melder Hans og hans søster sig til den danske brigade. Hvor mange danske jøder, som det lykkedes at redde fra nordisk boghandel, ved vi ikke. Men for Mogens og Jørgen Starfelt får det en brat slutning. Jørgen Starfelt blev arresteret den 16. februar 1944 og sat i den tyske del af Vestre Fængsel. Fra den danske politirapport, dateret den 17. februar 1944, kan vi se, at anholdelsen af Jørgen foregik i boghandlen på Kongens Nytorv, hvor også Mogens Starfelt anholdes. Tyskerne ransagede butikken, men fandt intet af interesse. Jørgen blev overført til Frøslev den 23. august 1944 og deporteret til KZ-lejren Nøgengamme den 15. september 1944, hvorfra han blev sendt videre til Porta Westfalica. Her arbejdede Jørgen i minerne med udgravning af skifer og udbedring af udbumpede jernbaneanlæg. Jørgen dør juledag 1944, og i kilderne er dødsårsagen både anført som tuberkulose og sult. I 1947 er en delegation udsendt af den danske regering på opsporingsarbejde for at finde og hjemtage danske KZ-ofre. Her bliver Jørgens grav fundet på kirkegården Backhausen i Porta Westfalica. I 1947 bliver i alt 115 identificerede danske modstandsfolk ført tilbage til Danmark. 31 af dem bliver genbegravet her i KZ-gravlunden i Mindelunden. Og Jørgen Starfelt er en af dem. Det var en af de mange skæbner, som mindes her i Mindelunden. Hvis I selv har lyst til at finde flere modstandsfolk, som knytter sig til flugten i oktober 1943, så kan man se en beskrivelse her på Historisk Atlas med navne. Og så kan man slå dem op på Mindelundens hjemmeside, hvor vi har en
henvisning til hver enkelt person, som mindes her. Så tjek hjemmesiden ud, og hvis I har spørgsmål ud over det, så kommer og henvend jer til os, der sidder på kontoret. Vi vil gerne høre mere fra jer. Og så håber vi egentlig bare, at I har nydt turen rundt i kvarteret og får lyst til at gå på opdagelse her i Mindelunden bagefter.